Jeg hedder Celine, og jeg er fysioterapeut og underviser i kurset Sjov og effektiv træning i det fri. På kurset der kigger vi lidt nærmere på, hvordan man kan planlægge og tilrettelægge en sjov og effektiv træning ude under åben himmel. Og det bliver både med brug af egen kropsvægt og med få remedier til rådighed. Men hvor vi altså tager udgangspunkt i alle de her skønne omgivelser, som vi befinder os i. Så du kan altså forvente dig nogle sjove og aktive timer, hvor vi fylder godt og grundigt i rygsækken med inspiration til det at have træning ude i det fri. Så synes du, at det lyder som noget for dig, så hop ned på linket herunder, og så håber jeg, at vi ses ude i den danske senesommer. Hej hej!